Og min far, han var vognmand i Slagelse, men skide hvad med det, her går det godt. Musikliv. Det sker sgu aldrig noget i Slagelse. Og så taler de om kunst i gadebillede, kunsthåndværk, kunstindustri og kunstgallerier, bla bla bla. Er der nogensinde nogen, der har set noget som helst kunst her i Slagelse? Man bliver i hvert fald ikke ensom her i Slagelse. Slagelse, Vestsjællands handelsby nummer 1. Ha! Og jeg er konge af Sjælland. Der sker sgu aldrig noget. Far, han var vognmand i Slagelse, men skide med det, her går det godt.